her 17. november, der er kommunalvalg i alle kommuner landet over. 30 kommuner har besluttet at have valg for unge 16 og 17 år. Normalt er aldersgrænsen 18 år for at afgive sin stemme. Så skal du bare sætte en cirkel rundt om, du går ind i en valgboks herovre. Yes. Er det spændende? Selve jeres stemme bliver ikke brugt i forhold til kommunalvalget, men det er en måde at undersøge, om 16-17-årige skal stemme. Man har valgt at gøre det i en række europæiske lande, hvor 16-17-årige faktisk kan stemme. Godt valg. Ja.